sort of a girl. Det er ikke med min gode vilje, at du skal på skole. Nej, far. Det er spild, hvis du spørger mig. Kommer til at blive godt for dig. Nogen er lavet til det, vi laver, og andre er lavet til noget andet. Om Lise så bliver den eneste af mine piger, jeg får sendt afsted. Mor! Længere. Gud bevare jer alle sammen. Jeg havde et syn i nat. Rømme skal man ikke kæmpe sig af. Hvis vi henter lægen nu, så har hun en chance. Du kan ikke gå imod syn. Mor. Når man drømmer så tydeligt i en drøm, må man lytte. Det er galskab. En drøm skal vejlede, ikke bestemme. Det er op til vor herre, om man vil holde Anna i live. Og vor herre kan vi selv henvende os til. Der behøver vi ikke Dr. Lund. Det skal nok gå det hele. Stol på, at vor herre har en plan. Og han ved bedst. Ske hans vilje.